Så. Vi skulle lave en kaneludfordring. Cinnamon challenge. Vi har kanel. Kan I se det? Og jeg har også på min ske. Jeg har også på min ske. Kameraet er derovre, mister. Og der, sådan. Og vi har vand. Og ske. Er du klar? Vi starter. Nej, vi gør det på samme tid, okay? Jeg skal lige fjerne min mobil. Jamen, så fjern din mobil. Er du klar? 1, 2, 3. Har du set? Okay, det smager dårligt. Janse. Okay, vi skal lave sådan en udfordring om, men det Åh, fuck. Undskyld. Fuck, det smager ulækkert. Det smager bare lige mor. Let's go. Vi skal bruge... Okay, alle sammen. Her har vi Emil med Cinnamon Challenge. Han har vand. Han har det hele. Og han er kanel. Masser af kanel. Og det er fucking dårligt. Okay, 3, 2, 1, nu. Og vi skal se, hvor lang tid jeg kan have den i munden. Ja. Okay, jeg skal hjem i vand. Nej, ikke så det skygger over. Bare sådan, se hvor lang tid du kan først. Og så bagefter, okay? Bare så I ved det ikke også, det er peber. Hvor er det sjovt. Det er fucking animal. Det er fucking... Det er peber, der ligger. De kværne peber. Vi ses. Ha' det godt. Og fuck peber, mand. Hun røg i min. Sup. Cinnamon Challenge. Dejligt. Lort der. For satan. Og det bliver bare lort. Og vi har water. Skål. Alchi. Alchi vand. Er du klar? Skål. Nej. Ja. 1, 2. 1, 2. Nej, jeg skal ikke bare sige 3, 2, 1, kør. Okay. Er det ikke meget lettere? Jo. Okay. Fuck. Din snyder, Det mand. er kun lidt, mand. Ja. Og nu rører ned med vand. Nå. Jeg har stadigvæk meget. 3. Shit, fuck. Lad nu være. Prøv at vise, hvor meget du stadigvæk har. Jeg har stadig rigtig meget. Ja, okay. 3, 2, 1. Du spyttede mig i hovedet, din luder. Lala. Hallo min. Jeg er helt stødt tænden. Og se, vi har lavet et rod her. Hvor det hele også op ad væggene nu. Tallerkenen. Vi bestod ikke. Dobbelt A. Kom, vi prøver igen. Prøv igen. Vi prøver igen. I samme video. Nej, en anden. Ja, i samme video. Vi tager samme video. Og
kan vi tage sådan Jeg vil bestå. Så kan I se på Så skynd dig lige en lyd. Så her. Stødt kanel. Søg kanal. Ja da. Ja, det er bare. Altid. Ja. Okay, Nede på så. knæ, så er jeg på højde med dig. Hvor meget har du vist den kamera? Ja, det er dejligt. Din skal Hvor jeg skal lige have vand til begge. skal lige også lige have noget vand. Så er der party. Så tabte du så lige. Nå, fuck det. Fuck min mor. Jeg har stadig rigtig meget. Ja, du er dejlig meget. Okay, jeg er klar. 1, Nej, prøv lige at lige bøves. 1, 2, 3. Det var mand! Det var mand! Det var den her omgang Cinnamon Challenge. Den her, det kan overgå alle, fordi det er dobbelt. Det er dobbelt. Fuck mig. Og vi er ved at dø. Og det var faktisk pistoppen, vi havde på, ikke? Så peace out, everybody. We see you tomorrow. Nej.